Hej og velkommen til det årlige dyreskue i Odense. Vi har fået fat i Birgitte Hansen her, der gerne vil fortælle lidt om sin traktormaskine. Birgitte Hansen, vil du lige fortælle lidt om din traktormaskine? Jo, ser du min traktormaskine? Den vejer 9,5 tons. Og den spredte og standard, det er 2310 millimeter. Meget for en traktor. Det var alt for Birgitte Hansen. Det var en fed traktor. Det må vi erkende. Skriv derfra. Hej igen. Og velkommen. Vi har fået fat i Lars Bobman herovre. Vi har set, du har lavet et nyt release. Ja, Bobman. Jeg startede med det lille egen firma, Bobman. Det her er den lille nye feature, og det er en lille mic-tester, som den er altid god her. Så du er det? Ja. Ja, tak for det, Lars Bobman. Hej og velkommen tilbage. Vi har fået fat på Lars Bobman igen, og jeg kan forstå på dig, at du har lavet endnu en maskine. Ja, jeg har lavet en Bobcat. Den blev færdig i går, og den vejer cirka 5 tons. Den kan løfte op til 5 tons, og så kan den også grabe jord og sne, så det er multi. Må jeg spørge dig, hvorfor den hedder Bobcat? Det er lige en rigtig misser. Den er god. Det er ordentligt. Hej og velkommen. Som I nok kan høre, så er vi kommet ind i forstanden. Og jeg har fået fat på Janni Bøge i dag, som gerne vil snakke lidt om sit får. Her har jeg mit får, der hedder Mør. Han er 6 år gammel, og han vejer 68 kilo, så det er en god størrelse. Så er jeg ikke mere at sige til ham. Og det var alt.